Velkommen til Politik ved Bæltet, hvor vi dykker ned i den politiske dagsorden. I dag er det de dagsordenspunkter, der var på det sidste senior- og socialudvalgsmøde. Søren Larsen, velkommen til Danmarks CTV og ikke mindst udsendelsen Politik ved Bæltet. Tak. Vi skal lige prøve at dykke ned i nogle af de punkter, I har beskæftiget jer med på det seneste senior- og socialudvalgsmøde. Ja. Der er det ene, at der muligvis skulle være sponsorater og reklamer på kommunale busser. Det er da helt nyt. Ja, vi tillader det i nogle enkle sammenhænge, men vi har i udvalget haft et ønske om at kigge mere ind i den proces og måske åbne lidt mere op for det. I takt med, at vores budgetter de bliver strammere og strammere, så mærker vi også nu, at der begynder at være begrænsninger med de busser, vi har. Så vi vil prøve at se, om vi har mulighed for at få dem finansieret eller delvis finansieret af anden vej også. Vi har et erhvervsliv, som der fra tid til anden er rigtig opmærksom og rigtig gode til at gå ind og støtte også sociale ting. Den nye ESG-lovgivning, som der står banker på nu, kunne også være et element, der gjorde, at en del virksomheder vil være mere opmærksom på de sociale kapitler, der er, og de sociale bidrag, man kan yde i vores samfund. Så det er noget, vi gerne vil arbejde videre med. Vi vil gerne kigge ind i, hvad muligheder er der. Vi vil måske gerne lave et etisk regelsæt for, hvad er det så for reklamer, man kan klistre på siden af en bus i givet fald. Det er jo da spændende til, så er det noget, du har set andre kommuner gøre, eller... Nej, men det kører jo forskellige steder. Vi har jo finansiering af forskellige steder. Vi har privatfinansierede legepladser og så videre. Så lad os se, hvad muligheder der er, og hvordan vi kan få et ordentligt rammesæt op for, hvordan vi gør det. Så har I kigget lidt på kvalitetsstandarderne, som det hedder, på plejecentrene, som vel egentlig handler om man kan afbestille nogle af de måltider, som er fast. Hvad bliver I enige om der? Det er jo sådan, at vi har fået en henvendelse om, at vi skal give mulighed for, at man kan fravælge og deltage i måltiderne. Det har vi ikke tidligere haft mulighed for i Fredericia, så det er noget, vi tilretter nu, og så skal man sige, højner serviceniveauet eller den enkeltes valgfrihed. Så det vil sige, hvis jeg bor på et plejecenter og ikke ønsker at få frokost, så kan man fra på det, man tager de andre måltider. Det vil du kunne, men i Fredericia har vi altså ikke nogen plejecentre. I Fredericia har vi kun plejehjem. Vel. Jamen, det er godt at få sat på plads. Der er en væsentlig forskel. Plejehjem er et sted, der bor mennesker, og et center det er et sted, hvor der kommer mennesker, og det er sådan mere instituelt. Ja. Vi vil gerne have hjem, og det arbejder vi på, og i høj grad, og at vores plejehjem skal være. Der kan vi så lige tilføje de første skridt, der er taget med Eden-projektet, hvor ældreministeren var på besøg i Tavlhøj. Ja, og vi har været ude, og vi brugte jo sidste år 1 million kroner på at hjemliggøre, som vi kalder det, Stevnhøj plejehjemmet. Vi går i gang med Otello her til efteråret, og der er planer for, at vi vil rulle det ud på vores plejehjem. Vi skal bare lære de nye ord, som giver mere mening. Ja. Ja, men vi ved begge to, hvad det mener, og der er mere hjertevarme i et hjem, end der er i et center. Det har jeg meget svært ved at være uenig med dig. Ja. Så skal kontingentet stige for seniorhusets aktivitetsforeninger også ude i Tavlov. Det er sådan, at de aktivitetsforeninger, som der sidder de to steder, de har bedt om lov til, at de hæver deres kontingent. De har besluttet, at de vil gerne hæve deres kontingent. Man giver 200 kroner i dag. Det er ikke blevet reguleret i mange år. Jeg tror, det er 9 år siden det sidste er blevet reguleret. Og det foreslår de, at man hæver til 300 kroner om året. Og det er sådan en lille smule fjollet, måske, at vi i byrådet eller udvalget skal godkende det. Fordi hvis de sidder valgt i en demokratisk forsamling, altså en generalforsamling, så burde den beslutning jo ligge der. Det kan vi ikke have så meget holdning til, enten vi følger de demokratisk valgtes anbefalinger. Yes. Men som demokratisk valgte kigger I jo også på vikarforbruget i Fredericia Kommune. Det vil love dig. Og det har tidligere været nævnt med sammenlignet med Odense. Hvad status er? Status er, at vi har en rigtig, rigtig god fremgang. Alene det, vi har fokuseret på, hvornår og hvordan vi bruger vikarer. Vi har fokuseret på, hvordan at vi tilrettelægger arbejdet. Vi har fokuseret på at lave en bedre og måske mere sund arbejdsplads, og derved se, om vi kan nedbringe sygefraværet. Så har vi alene på plejehjemmenes område, har vi reduceret forbruget af vikarer med 39%. Det er faktisk sådan, at hvis man kigger på,
på vores vikarforbrug i Fredericia Kommune for 2 år siden, var det rekordstort og lige så stort som i Odense. Der brugte vi 69 millioner om året på vikarer. Det ser ud til, at vi lander på 45 millioner i år. Så det vil være en rigtig, rigtig positiv udvikling. Og det kommer vi til at kigge nærmere ind i. Vi har bedt om på udvalgsmødet at få en meget detaljeret gennemgang af, hvad koster en vikar kontra vores egne medarbejdere osv. Der havde været nogle opfattelser af, at en vikar var dobbelt så dyrt som vores egne ansatte osv. Det er ikke tilfældet. Men den store driver i at få det nedbragt, det er planlægning, det er organisering, og så er det nedbringelse af sygefravær. Og det kommer vi til at fokusere på endnu mere på hjemmeplejen. Plejehjemmen er godt på vej. Vi skal have hjemmeplejen med os. Der er ingen tvivl om, at arbejdsmiljø, arbejdsopgaver, det hænger meget sammen med hvordan vi overkommer at komme på arbejde en gang imellem. Men også den tillid, der er ved særdeleshed de ældre borgere, der får fremmede ind i sit hjem, at de ikke forbliver fremmede. Ja, og så få fremmede som muligt. Helst de samme mennesker i det omfang, det er muligt. Til allersidst, et måske spændende punkt, det er, at Senior Socialudvalget har en lang række samarbejdsaftaler med frivillige foreninger. Nogle er der bundet lidt penge i hælen af, og andre ikke. Hvad gavn har vi som borgere egentlig af, at der er et samarbejde med de frivillige foreninger? Altså de frivillige foreninger, civilsamfundet spiller jo en kæmpe stor rolle, ikke mindst på vores udvalgsområde, i Senior- og Socialudvalgsområde. De går ind og løfter en meget, meget stor opgave, nedbringer ensomhed, får aktiveret ældre, får udsatte mennesker med i fællesskaber, får motion med ind i hverdagen. De er simpelthen med til at skabe livsglæde og livskvalitet. De gør en kæmpe forskel på nogle områder, hvor kommunens medarbejdere, de kan ikke være der på samme måde. Nå, fordi det er jo min tanke. Hvorfor er det ikke en kommunal opgave? Jamen, alene det, så får vi problemer med at rekruttere til det. Og der er faktisk rigtig mange ildsjæle på det her område, som der får et bedre liv af at hjælpe andre mennesker også. Og det er sådan nogle ting, vi skal have bragt i spil. Det er helt fantastisk. Det er et helt fantastisk stort arbejde, der bliver løst på så mange forskellige områder i vores by. Jeg har meget, meget stor beundring for de mennesker, som der udfører et frivilligt, gratis stykke arbejde for, at udsatte mennesker eller ældre mennesker kan få mere livskvalitet og mere livsglæde. Det er jo helt uvurderligt. Som der står i den gamle sang, takker kun fattigt ord, gør I mere ved det, end at du står nu og siger noget pænt? Vi gør jo det i hvert fald, at vi i oktober måned laver vi en frivillighedsfest. Den har vi haft lidt på kultur- og idrætsområdet før, men der har vi bedt om at få løftet op på senior- og socialudvalgsområdet også. Forsøg på ensartet lidt, og så på sådan en kan man kalde det, lidt flottere måde, sige tak for den helt store, fantastiske indsats, der bliver lavet rundt omkring. Så det er ikke tomme ord? Det er ikke tomme ord, bestemt ikke, nej. Og det er en uvurderlig hjælp, det de laver. Søren Larsen, tak fordi du kom. Tak fordi jeg måtte.